der hvor jeg vil starte, det er faktisk med nogle af alle de ting, som vi ofte ser, der går galt. Fordi det handler om, det er selvfølgelig at få et pænt kast, som retter linen ud hver evig eneste gang. Og dernæst, der gælder det om at kan lægge fluen der, hvor man gerne vil have den. Det man tit ser med folk, det er, at de faktisk bliver alt for ivrige. Så når de står og fisker, så begynder de, og den skal have mere og mere lin. Og så bliver det sådan noget her. Og så lander det typisk i en bunk. Og det der egentlig sker, det er, at man laver sådan en flot paraply hen over hovedet. Og det er simpelthen fordi, at man bliver for ivrig. Og man vil have for meget lin ud af gangen. Ja, nu kan jeg se, så kommer man allerede i gang. Fordi det der sker, det er, at hvis linen ikke får tid til at strække sig ud, både foran og bagved, så får vi ikke spændt stangen op, og så laver vi bare paraplyen. Derfor er det vigtigt, jo længere linen får ud, det er, at man holder en lille pause her, og så kører fremad. Så det er vigtigt at holde pause, og det er vigtigt ikke at få for meget line ud. Det kan godt være, at de første 10 ture, man har til fiskevandet, at der kan man ikke holde mere line i luften, end det her for eksempel. Jamen så er det det line, man kan fiske med, og der går fisk herinde. Og faktisk er man ude ved en å, så er der ikke ret mange steder i åerne i Danmark, hvor man har behov for at kaste ret meget længere end det der. I hvert fald ikke i ret mange af de åer, hvor jeg fisker i. Selvfølgelig hvis man er på kysten, og man kan stå og bare kigge, at vandet bare fortsætter ud i horisonten, så vil man jo rigtig gerne kaste langt. Men man kaster ikke længere af at lave paraplyen, som jeg kalder det. Det næste man også gerne ser, det er, at folk, der er rigtig mange, de har fisket med spindestang i rigtig mange år. Og så vil de prøve det der flue, fordi det ser egentlig ganske spændende ud. Og når man kaster med en spindestang, så er det typisk noget med, at man tager den herover, og så siger man lige smash, og så er det bare afsted. Og når folk, det går måske meget fint nok med, at det første vej, det lander måske ikke så pænt og så videre, men man kan godt bare baske den ud. Men når man begynder at få mere line i luften, at man basker, så kan I se, at så slår fluen lige ned og laver sådan en flot grisehale, kalder vi det. Og det betyder altså, at man får knude på forfanget. Og er man rigtig uheldig, så når man har fået lavet knude på forfanget, så er det der, hvor den rigtig store fisk den hugger. Og så den knude, der er på forfanget, så er det et rigtig, rigtig dårligt punkt på linen. Og så siger det bare knæk, fordi den ikke er bundet rigtigt. Grunden til, at den gør det, det er, når vi har stangen herovre bagved. Hvis vi så bare sorten, altså vasker den frem, så bukker stangtoppen ned. Og når stangen den kommer længere frem, så skubber den lige op igen. Det vil sige, at stangtoppen den går i en bane, der egentlig ser sådan der ud. Og linen den følger efter. Lige nøjagtigt, hvad stangtoppen gør. Så linen den står ned og kommer op igen, og så fanger den sig selv. I mange tilfælde, der går det sådan rimelig ok, hvis man har en god vind inden for venstre, fordi at så kommer linen ikke til at køre lige hen over hinanden. Og så kan man måske godt undgå det, hvis det blæser meget. Men kommer vinden træls fra den forkerte side af, eller står det sådan her, hvor der er rimelig læg, så laver vi knuder på forfanget. Og det er desværre ikke vinden, der gør det, selvom vi gerne vil give vinden skylden for det. Så det handler om... Hvorfor kalder de vindknude? Det er nok nogen, der skulle have en god undskyldning. Så det der er vigtigt, når vi har linen herovre, det er faktisk, at den starter i roligt tempo, og så kører hurtigt til sidst. Sådan at det bliver en lige så stille accelererende bevægelse, der kører. Modsætning til, at stangtoppen den går nedad, det er selvfølgelig, at stangtoppen den kører i en bue opad. Det sker der ikke så meget ved, andet end man ikke kan kaste så forfærdeligt langt. Fordi det vi bare gør ved at køre stangtoppen i en bue sådan her, det er, at vi åbner, hvad skal man sige, selve linebuen. Og linebuen, det er jo den måde, at linen den kører henover på. Så hvis vi kører, så kan I se, så får vi sådan en åben linebue. Det kan godt være, at det krøller lidt ud i kastet, men det er ikke noget, der betyder noget væsentligt. Men vi får bare sådan en stor åben linebue. Kommer vi så ud i blæsvejr, hvis vi har stået på den anden side af læbæltet herovre og haft en kraftig vind, så kan vi ikke kaste ret langt her. Og fluen den lander typisk enten ud til den side, eller den side, eller vi kan ikke strække den ordentligt bag, det er afhængig af, hvor vinden kommer fra. Derfor er det vigtigt, at vi kan se, at den laver nogle pæne minebuer. Og
det er, at stangtoppen, den kører i en forholdsvis lige linje. Det, der så danner den rigtig gode linje, det er faktisk, at man er god til at stoppe bevægelsen. I så paraplyen før, hvor den kører her i en uendelighed. Okay? Og det er fordi, vi aldrig nogensinde stopper bevægelsen. Vi begynder at køre stangen frem og tilbage. Så det, der er vigtigt, det er, at når vi accelererer, så stopper vi bevægelsen. Og stopper bevægelsen. Fordi det er faktisk først, når nu, at vi stopper bevægelsen, at al kraften kommer ud i bilen. Så man kan sige, det er typisk nogle af de fejl, de gør, eller folk de gør, det er, at de har ingen tålmodighed. De kører en ubrudt bevægelse. Og når den så endelig skal derud til sidst, fordi nu skal vi have længden på, så er det, vi basker den, fordi det er vi vant til med spindestang. Og så går det ikke så godt så tit. Så det handler om, det er faktisk at have ro på og lære at stoppe bevægelser. Så når vi kaster tilbage i lige så stille accelererer, og så stopper vi. Og I kan se, at vi får en fin bue hele vejen bagover. Når vi har kørt bagover, så igen lige så stille fremad, og så stopper bevægelsen. Når du har fået de bevægelser her ind igen, når vi fisker ved åen med kort linje her, så betyder det ikke så meget, hvordan vi gør det. Fordi jeg kan faktisk kaste linjen langt op i luften og få den til at lande pænt. Fordi det er også tit nødvendigt, hvis vi har en masse siv og sådan noget bagved ved åen, det er, at vi sender linjen langt op i luften, og så sender den ned igen. Men I kan godt forestille jer, hvis vi står på kysten, og vi sender linjen derop, og sådan set kaster den ned i jorden igen. Så hvis jeg stiller mig her, så kaster den op i luften. Så er det ligesom et fly, der styrtdykker. Og så kan I se, så kommer vi ikke særlig langt. Så skal man, står man ved en sø, eller står man ved kysten, og skal man have lidt mere længde på sin kast, så er det vigtigt, at på det første, man holder pause, og I kan se, at linjen den kører rimelig vandret her. Og ved at lave et stop helt heroppe, så får linjen også rigtig lang tid til at svæve, fordi vi sender den ud i luften. Vi sender den ikke ned i vandet, så den får tid til at svæve. Så hvis vi lige skal gentage, det der er vigtigt, det er, at vi har en accelererende bevægelse, der kører stille og roligt fart på til sidst. Stille og roligt fart på til sidst. Der kommer sådan en ganske rolig rytme i det, når man begynder at lære det her. Når man begynder at kunne mærke sin stang og kan mærke linjen, hvordan den opfører sig, så begynder vi at kunne mærke rytmen i det. Det er stoppende, der sender linjen afsted, så vi får kraften rettet ud i linjen og derhen, hvor vi gerne vil have den. Og så skal vi huske, at stangtoppen skal bevæge sig i den rigtige linje. Du må gerne spørge om noget. Bob. Skal du ikke? Så skal du ikke. Han kan ikke slå alt det råd. Sådan set ikke lave andet. Hvad finder du for? Det der er i det, hvis I lægger mærke til det, så mine bevægelser, de kører herinde ved kroppen. Og det er ud fra det der med, at det er nemmere at bære noget herinde, end det er at stå med det herude. Det har altid været sådan noget, man har prøvet med, hvor lang tid kan du stå med en spand herude, eller sådan et eller andet. Det er sådan en muskelprøve. Og man kan godt sige, jamen hvad betyder det, når nu vi står med 300 gram i hånden? Jamen det betyder noget, hvis du fisker igennem kysten en hel dag, eller hvis du står ved en lakseelv og fisker i en hel uge i træk, så betyder det faktisk rigtig meget, om du har det let herinde, eller du står og kæmper herude. I princippet så er der ikke noget, der er rigtigt og forkert, andet end jeg kan sige, at jeg gør det her, fordi jeg synes, det er lettere. Fordi du kan sagtens kaste med meget større armbevægelse og lave pæne hyldebuer. Og alt det der. Det kan man sagtens. Men det kræver nogle flere kræfter at stå og vifte herude en hel dag, end det gør at stå herinde lige så stille. Hvis det så er, at man gerne vil kaste endnu længere, og kunne kaste i endnu mere vind, så skal man lære sig det, der hedder dobbelttræk. Når
man starter med at fiske en flue, så vil jeg anbefale, at man køber det, der hedder en VF-line, weight forward line. Det er en hel line uden nogen samlinger, og man kan gradvist forlænge sin kastelængde, afhængig af hvor meget bedre, eller afhængig af hvor god du bliver. Nu har jeg øvet mig i nogle år, så jeg er gået over til at fiske rigtig meget med skydebuder, hvor at der er sådan en samling på midten her, og den bagerste del den er noget tyndere, og så har man alt kastevægten her foran. Man kan sige, at det er bare en mere specialiseret, forbedret udgave af en weight forward line. Men det gør, at du hele tiden har den samme kastevægt uden for tophøjden, når du kaster. Det vil sige, at du ved hele tiden, hvor mange kræfter du skal lægge i. Men i takt med, at man bliver bedre og bedre til at holde linen i luften, så kan man virkelig få noget ud af dobbelttrækket. For det første, så kan du få mere hastighed i linen, så du kan lave en smallere linebue, hvis det blæser meget. Og så kan du også kaste lidt længere. Dobbelttrækket, det fungerer på den måde, at man hiver med sin venstre hånd, eller den hånd, man ikke kaster med, afhængig af om man fisker med højre eller venstre hånd. Det er, at du laver et træk i linen. Trækket laver du både i dit bagkast og i dit fremkast. Og trækket det kommer lige så stille, og så giver man den gas i slutningen af kastet, fordi du skal stadigvæk holde acceleration. Der er mange, når de begynder med dobbelttrækket, så laver de det bare i starten, og så laver de også den der grisehale, som vi snakkede om før, som giver knuder, fordi at man lige pludselig ikke har den jævne acceleration igen. Så det er vigtigt, at når man kører stangen her og laver sit bagkast, at så er det her i slutningen, at trækket kommer. Når linen så retter sig ud bagved, så følger armen med op, og når vi så kommer frem her, så dobbelttrækker vi igen. Det kræver lidt timing, og det kræver lidt øvelse, men når man først har gjort det, så begynder man også at kunne kaste med endnu mindre linebuer. Kaste lidt mere fart i det, og kan også begynde at kaste længere. Det der er mange, der gør, og det er især, hvis man står på kysten, eller står i en ørredsø, eller et eller andet, hvor at man har en meget synlig fiskeri. For det er jo tit, at når står man på kysten, så ser du en fisk, kaster du til den, så ved du, så er der stor sandsynlighed for, at skidtet det hugger. Når man så står der, og man har fisket i 1,5-2 timer, der er ikke egentlig sket noget, og når der så kommer en fisk, så begynder adrenalinen at pumpe, og så skal den, fordi du skal bare have den fisk. Og så er det igen, at det går galt. Hvis det er, at man begynder at tæve mere igennem, det der med at baste til den, så er det, hvis vi får de der vindknuder. Så når man skal til at kaste længere, så er det vigtigt, at man holder stoppen her. Det er vigtigt, at man sender den afsted højt her. Men man skal bare passe på. Man skal i og for sig bare slippe. Den skal ikke have noget ekstra til sidst. Det skal være præcis, fordi når man har en linebue, der ikke er større end sådan her, og du står og holder linen i luften, så kan du ikke tilføre ret meget mere hastighed. Så har du hastigheden i linen, så der skal man egentlig bare tage det stille og roligt og sende den fremad og slippe den igen. Jeg kan godt prøve at vise, hvordan det ser ud, når nu at adrenalin pumper, og det går helt vildt for sig. Fordi det er typisk, så ser man fisk, og nu skal den dalen dytte med have, og man hiver linen ind, og så begynder man med det her, og så... Ikke også? Og I kan se, at den kommer ikke nær så langt. Nej. Det bliver så langt, at du aldrig. Det var ikke den bedste demonstration, der. Stille. Nej. Kom ved armen. Det gider jeg ikke. Og så sætter den nedad. Det er distancekasten. Jeg vil lige skifte udstyr et kort øjeblik. Fordi det man også kan sige, nu for eksempel efter